Hej, det er Tobias og Tobias. Tobias Olsen, der spiller, og Tobias Andersen, der snakker. Jeg er kommentator her. Tobias Andersen, kommentator. Det er fedt. Hallo. Skærmen flimmer lidt. Det var trist. Og der kom sgu en bil. Han kørte i den forkerte side. Hold kæft. Men her, godt på kurset. Så kører vi. Ja, og vi har lidt problemer med, hvordan man lægger den på YouTube. Jeg kan kun få en iPhone, men vi filmer fra den Sony Ericsson. Så filmer vi med iPhone. vil I godt skrive en kommentar til, hvordan man lægger ind, fordi så kan vi også lægge en parkourvideo ind. Men Tobias Andersen laver parkour og løbehjul. For jeg synes, at jeg kan brave. Og så Tobias Olsen og så en, der hedder Tobias Nielsen. De har en video, hvor de kommer på løbehjul. Der hedder Tobias, mig og Tobias Møller. Vi har en, der hedder Tobias Edit efter havnen. Ja, den kan jeg også godt gå ind og se. Det er bare ikke så godt. Det er kun Tobias Olsen, der er god. Ja, jeg kunne tale jo. Ja. Og det kan Tobias Nielsen også, men bare ikke Tobias Møller. Men mig og Tobias, vi har også nogle Nielsen. Nede i Losgade. Ja, nede i Losgade, du. Fuck, nu har vi set dem. Kan ud over flyvehoppet. Det kommer snart. Ja, det her. Det er jo ikke det der. Jeg bakker bare ud. Oh my god. Hallo, jeg slutter den nu. Skal vi lave nummer? Nej, jeg slutter den nu. Så nu ryger han i vandet. Vi ses. Hej.